sæson 3! Velkommen tilbage til Shots med Strømgadebanden. Shots! Powered by Bornholm Spirits. Ej, hvor ser det godt ud! Ja, ikke? Vores koncept er simpelt. Vi tager 14 shots, vi dyster i 14 konkurrencer, og vi har 14 afsnit. Og det hele er optaget på én dag. Hvor mange shots har vi fået indtil videre? Vi har fået lige omtrent nok. Så derfor fortsætter vi. Ej, det brænder! Det brænder! Men i år har seerne jo, jeres seere, jo også haft en lille finger med i spillet. Daniel han øver, så må jeg også øve. Ej, Daniel snyder! Dommer! Der var et point til mig. Og det er, det er også et point til mig! Nej. Der var også et point til mig! Shhh! Jeg er så sur på dig lige nu! Nej, Google. Tak. Nej, tak. Nej, tak. Bare stop. Det er en god en, den der! Jeg elsker det! Glædelig jul! Og adios! I'm Batman!